Så prøver vi lige igen. Og godmorgen, og velkommen til endnu en omgang med bæstet. I undrer jeg nok lidt over, hvorfor jeg står her med min fiskestam. Men jeg skal altså ud og prøve vores vores fiskestam. Det er ikke så meget. Men som I kan se, vores hus er blevet lidt anderledes. Jeg ved ikke, om jeg fik fortalt det sidste gang. Det er også lige meget. Det er i hvert fald blevet rødt. Nice. Nymalet. Nypusset. Det hele. Whoopty. En gang op der. Bum. Sådan der. Og så fisker vi. Lad os se, hvad der sker. Lad os se, hvad vi kan fange. Der var der en. Et eller andet. Og vi spiller jo rent survival. Der er jo ikke noget med... Hvad hedder det? Kreativ her. Så det tager bare mega lang tid at spille Minecraft, det gør det altså. Fordi man skal mine, og man skal dit og dat, og når jeg lige kan finde det hele, så bliver det lidt kaos. Nu prøver vi lige at se, hvad der kommer her næste gang. Og så kigger vi lige. Der kom sgu en til det. Hvordan der? Op, der. Væk med den. Der. Og så kigger. Der var ikke noget. Den der. En sad. En tropisk fisk. Kan vide, om vi kan smide den i et akvarium. Er den død? Og en sad. Lige det, jeg ønskede mig. Og et name tag. En pind. Altid en god pind. Og salmon. Bufferfisk og råfisk. Hvad kan man smide den her? Fiskmøl kan skrue hernede i her akvariet. Kan man det? Er det død? Ja, den er sgu død, du. Nå, okay. Så går de bare her ind til... Det. Jeg kan nok vide, hvad man kan bruge sådan en til. Den fisk og den. En tropisk fisk. Saden, mand. Saden. Kom her, hest! Hvad gør jeg her? Der er sådan en sød fed. Bum! Der. Og så skal vi... kom, så går vi ud her. Kom så! Kan du ikke komme ud? Fuck, du er for tyk, mand. Det kan ikke være rigtigt. Hvad? Kan vi komme forbi? Ja, det kan vi godt. Okay. Det vil sige, at vi skal have lavet en større ladeport til dig. Det er jeg sgu ked af. Så. Kom så. Godt. Kom. Kom. Man kan ikke spænde fast til... Jeg skal lige have fikset mit... ting. Dum. Sådan der. Og jeg er stadig fat i dig. Dum. Sådan. Og så skal man have et eller andet. Vi skal ikke fiske, vi skal det der, vi skal have. Og vi har sgu nok at spise der. Og en økse, det er jo altid godt. Og det er ikke så svært sådan på stedet. Og mad skal vi heller ikke have. Og bum. Sådan, så kan vi sgu ride. Hey, hvor fedt, mand. Bedste ridder. Dun. Okay, det skal man så ikke. Kan vi komme af igen?
kan man ride mit spær også? Ah, Jack, mand! Kommer ridder Svend! Mænd og bæste! Whoopsi! Og har vi et får? Kan vi ramme den? Nej, det kan vi ikke. Vi kan ikke slås op på hesten. Nu kan vi sgu komme hurtigt omkring. Der er brun får. Jeg har ikke noget brun får. Det skal vi have fat i. Rødt får. Okay, vi skal til lige tænke sig lidt op. Når man rider her. Kan man ikke få guns? Okay, der er noget med, man kan ikke komme over. Ja, sådan. Kanonen kom sgu over, hvad? Der er svin. Masser af svin. Også tror jeg, at vi kan komme vidt omkring. Og så kommer vi ind i ørkenlandskabet igen. What? En village, mand. Village people. Dups, skal vi lige hoppe af her. Hvor er du henne? Hest! Hvor blev min hest? Hvor har jeg min hest? Jeg har hørt. Det kan ikke være rigtigt. Jeg kan høre min hest, men jeg kan ikke se den. Så fik jeg lige en sadel, og så forsvandt min hest. Mega nødt. Hvad har I? Har I noget, man kan spise? Jeg kan høre hesten. Men jeg kan ikke se den. Jeg har ikke en skid andet end en kaktusplant. Hallo, villagers. Ej, I har døren med et håndtag, mand. Okay. Ørkenfarmer. I har også en klokke. Klokken er mange. I er taget til fange. Hej, overhovedet noget herinde i den her by her, som er værd at købe. Okay, frikken. Ikke en fyr. Okay. Hvor er bestes hest? Endelig har vi fået en hest, og så er den væk. Hvad er det der? Det er bare sådan en kompostting der, og så. Altså, okay, der er en bok. Okay, I går i seng. Skal jeg også gå i seng? Fedt, at man mister sin hest. Jeg hørte den lige. Der er ikke noget der. Okay, jeg finder lige en seng lynhurtigt. Sådan der. Det er bare ærgerlig. Okay, så må jeg gerne. Hest. Det er sådan en nedtur, mand. Det er godt nok en nedtur, mand. Så kommer man endelig til en landsby her, så... Så forsvinder min hest. Det er da meget mega træls.
Nu kan jeg ikke engang huske. Hvilken vej vi kom fra? Og jeg skal gå hjem. Hold op. Hesten er kommet der. Der er den. Hvad laver du derop? Så kom her. Nej. Undskyld. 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 Sådan. Det var bare optur, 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 optur. Yay. Det er bare. Jeg troede lige. Okay, kan man kan den? Kom her, sådan en pæl der. Nej, det kan den ikke. Har I ikke nogen pæle eller noget her i den her by her? I har ikke en. Disse er noget som helst brugbar. Ja, nu kommer du bare her. Sådan. Ikke en skid. Nå, men skal vi ikke bare komme op på hesten igen, du? Det er fedt det her. De har sådan en der. Men det er super. Du ved, hvad der er i hvert fald. Der er en landsby tæt på. Har vi overhovedet noget? Hvad skal jeg trykke på? Skal jeg trykke på den der for at hoppe af? Og nu bliver du bare her. Hvis jeg nu... Hallo? Ja. Dig. Nej, du vil ikke købe noget her. Frøken Nielsen. Du... Hvad? Vil ikke sælge noget? Så kan jeg sgu ned og spørge nogle af de der bunderøv, der står dernede. Hest, kom her. Hej. Du vil heller ikke sælge noget. Du vil sælge noget. 26 kartofler. Og man får sådan en der, så kan jeg få 6 brød. Det er sgu lidt dyrt. Nå, men vi ses. Sådan. Så op på hesten, du. Hvilken vej var det egentlig? Kan vi ikke lige se... det finder jeg sgu nok ud af. Vil den her vej? Tror nok. Kom. Derfra. Gjorde jeg også. Yes, yes. Det var... Der er lava her, eller er der... Wow! Wow! Wow, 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 rolig, rolig hest. Hvis jeg nu går. Det kriller bare i den rigtige mave. Det kan jeg godt love jer for. Wow. Kom, I går den her vej. Så. Står den der. Bup. Sådan, op med dig igen. Der var der ved at gå galt. Hvad dænt, mand? Det er godt nok. Der er ikke nogen diamonds eller noget.
Nej. Åh, jeg troede lige, det var is. Åh, halløjsa, villagers. Hvad har I lavet her? Der er sgu også en der. Kanonen, mand. Nej, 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 nej. Hvad har I her? Kan jeg... hvis jeg nu hopper af her... Okay. Nu bliver du der og græsser. Hvorfor er der ikke her? Der er en pæl der. Sådan der, du. Så bliver du der. Upti. Hvad har I her? Jeg stopper sgu lige to brød, du. Hej, hej. Okay. Hvad er det der? Hvorfor kan man ikke pege på det, og så få at vide, hvad det er? Hvad er ham herovre? Har du noget? Kan vi sove? Nej, det skal vi ikke. Det kan godt være, at vi skulle lige sove, inden vi... Jo. Så er sgu lige det der af. Kan jeg hoppe af nu? Du er stadig spændt fast, det. Det er godt. Nu går jeg lige ind og sover. Rohest. Er det nisser? Men jeg har ingen fisk. Okay, hvad er det der? Nisser? Okay, der er en... Sådan der. Så kan I sgu da komme op. Kan I ikke det? Fuck, så røg jeg selv ned, mand. Sådan. Hvor er den nisser henne? Så. Se, hold da kæft, mand. Ja. Fik jeg ikke et stykke eller andet? Nej, det gjorde ikke. Den ligger der. Bingo. Er der ikke en nisser her, der er i fare? Au, mand. Så er man ved at dø. Okay. Så er det godt. Så. Så går du og angreb, mand. Gør noget. Mand. Fedest. Hvor er de der killinger hen? De kommer herover. Det bliver... Der! Halløj! Der er jo! Kan I så se at komme ud? Skal farmand Bæs lige ordne det der? Bum. Det ordner vi lige der. Fuck! Der er mere vand. Det var en rigtig dårlig idé. Hvad er her? Så. Dækker vi til det her hul der. Sådan. Der er sgu ikke... Det kom så her. Så. Sådan. Ja. Nej, jeg er bare en helt, mand. Så.
Så redde vi skulle lige misser det der. Nej. Bedste er en held. Du. Det er jeg og Betty. Det er bare så god musik. Yes, yes, yes. Sådan. Gå bare ind i hytten med jer, du. Misser, nu skal du ikke gå ind i grotten. Nej. Jeg har pinde, men jeg har ikke noget kul. Kom så, Misser. For fanden, hvor er du dum, mand. Kommer du så ud herovre? Og der er kul der. Der er kul der. Jeg kan lige lave et par lamper. Bum. Der. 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 Sådan der. 8 lamper, du. 8 små pærer, du. Whoopti, whoopti. Åndsfæn i sig, mand. Du skal sgu ikke gå. Au. Jeg ved godt, det er farligt at lige gøre det her. Fordi man kan få sten i hovedet. Sådan. Super, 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 super. Jeg har sgu lige nogle... Det var en ben. Jeg skulle ikke lave lamper med et ben. Sådan. Der. Bum. Okay. Det er altså ikke for små børn at lege inde i grotten her, du. Bum. Ja du, jeg hjælper her lige. Jeg har sgu ikke opfundet lampen her. Nice structure. Der. Hvor er du henne? Nå, men i mindste så har vi reddet 2 misser. Oh. 2 misser fra grotten der. Det var sgu meget godt. Ja. Ja. Ja, det bliver sgu hyggeligt det her. Sådan. Så sætter vi lige en lampe der, du. Så har jeg sgu... Du græsser bare der, det er ikke fint. Hop. Kan jeg sætte lampe der? Nej, det kan jeg. Kan jeg sætte lampe der? Ja, jeg kan godt. Du er ikke tændt for høballen der nu. Jamen, der skal bedste være en helt. Okay, det var nogle andre, der ikke synes, det var fedt. Men vi kan lige sige farvel her. Tryk en gang til. Så hej hej alle sammen. Jeg synes, det her det var et super fedt afsnit. Bedste ud at ride. Vi ses igen næste gang. Hej hej.